Med lov skal man land bygge, står der på Københavns Byret. De ord stammer helt tilbage fra jyske lov, skrevet i 1241. Der er en af de første større nedskrevne love i Danmark. Og videre i jyske lov står der også, at loven gives for, at retsindige, fredsommelige og sagesløse kan nyde deres fred. I 1849 indføres grundloven i Danmark, og kong Frederik den 7. står som den, der gav den. Grundloven markerede slutningen på det enevældige kongedømme. Grundloven skulle sikre borgernes frihedsrettigheder og give den sikkerhed og fred, vi alle ønsker. Med grundlovens indførelse tog Danmark et stort skridt mod den stat og det demokrati, vi har i dag. Domstolene og grundloven er altså med til at sikre dig og dine rettigheder. Det er grundloven, der sikrer, at retsindige, fredsommelige og sagesløse kan nyde deres fred, som der stod i jyske lov. Grundloven er noget, vi har sammen. Vi ejer den alle. Den gælder alle mennesker i rigsfællesskabet og er et fællesskab, vi bliver født ind i.